gang, eller hvad? Nej, jeg har ikke bevæget. Jeg har taget 20 nu, Joel. Nej. En. Nej, det var kun en, det der. Okay. Nu er der på en. Jeg skal ikke selv til dig. I må ikke tælle for mig. Det går lige tag. Det bliver fandme en lang video, det her. Du når ikke, så du sidder og griner. Ja. Så det her lige går på, hvad det andet gik selvfølgelig løbe efter. Bare kig atletik, hvis Der ligger i spidsen. For 5. 6. Jusini. Og inderst ligger Ahara fra Tyskland. Det er 10. Nej, det er 12. Ej, Jo, det der er en masse 42, halve. Du kan ikke lægge halve 42. sammen, desværre. 42. Tjekkiet ude til venstre. Tyske 15. ligger lige bag ved Kosteskaya. 20. Jeg kan godt se på tempoet, at det er ikke noget, der ryster nogen. Der mangler også kun 60. Nej, 40. Plus 20. Det vil sige, at vi begynder at nærme os det. Der er en gæster bag dig. Det bliver måske en spurt på 600 meter, der skal afholde 600 meter. Ej. Og Jusini, hun ligger stadigvæk på yderst på Kosteskaya. Og så ser vi Elisa Dobreski trække frem. Storbritanniens 9. 29. Jamen, Du kan ikke. 29 er et dårligt tal at holde pause på. nej, jeg har 10. Nej. 100. Var I i nærheden af 10, Amalie? Hvad? Var I i nærheden af 10? Og jo, det har jeg sgu. Nej, vi har det på video. Du har ikke engang lavet 10. Hold du kæft. 31. 3. 32. 3. Du slutter på 29. 35. Den talte ikke, den der. 36. Så var der 25. På 36. Hvordan kan du nogensinde mange 25 der? Hvor mange var det? Det var 5. 41. Og så er det Bahrains Belete sammen med Altekin. Amalie. Nu ser vi sidst. Kosteskaya i tredje position, men det er det Mimi Belete fra Bahrain. Jeg lige ser det sidste. Går direkte videre. Belete forrest. Næsten et år spark, så det rundt hver gang. Belete og Altekin. Så kommer Kom Det nu, var så det. mere for helvede. Kosteskaya kommer ved frem. Kosteskaya. Og forrest er det Altekin. Kosteskaya, men der kommer også nogen på ydersiden. Det bliver tæt Det var 9. Belete. Altekin. 14. 5 med. 1. Ja, så har du 60. Hvor mange 25? For jeg skal først lave de 20 morgen, og Så lav 5 hurtigt. 5 hurtigt. Hvad på den sidste omgang? De løber den sidste omgang på 60-42.